Wideaway præsenterer Bosch fritstående køleskab. Dette køleskab fra Bosch hører til de absolut mest energibesparende. Det er energimærket A++++, hvilket er den bedste energiklasse, du kan få. Det betyder, at dette store køleskab kun bruger omkring 75 kWh om året. Der er rigeligt med plads i dette køleskab. Der er hele 346 liter køleplads, fordelt på 7 hylder, en flaskeholder og en crisperbox, samt 5 dørhylder. Du kan altså roligt handle ind, uden at bekymre dig, om der er plads i køleskabet til alle varerne. Køleskabet fra Bosch er indrettet til at gøre det hele lidt smartere for dig. Se for eksempel denne crisperbox, hvor du kan opbevare dine grøntsager og frugter. Du kan indstille fugtigheden i skuffen, så dine råvarer holder friskheden og sprødheden i meget længere tid end normalt. Med denne forkromede flaskeholder har du en perfekt og sikker opbevaring af dine flasker, som tilmed ikke optager hyldeplads i køleskabet. Hvis du ikke har brug for holderen, kan du bare tage den ud, så den ikke fylder i køleskabet. Også på den tekniske side er dette køleskab blandt de mest avancerede. Der er indbygget elektronisk temperaturstyring, der gør det nemt for dig at indstille temperaturen helt præcist. Og du kan stole på, at hele køleskabet har den valgte temperatur. Via FreshSense intelligent sensorteknologi og dynamisk køling via ventilatorer, er der en jævn temperatur i hele skabet, så du kan stille dine varer, hvor du ønsker det. Igen en funktion, der gør det hele lidt lettere for dig. Hvis du har brug for yderligere vejledning, både før og efter køb, kan du kontakte os på chat, e-mail og telefonen.